Den franske sociolog Pierre Bourdieu fandt på, at man kunne opdele et samfund i forskellige kapitaler. De 4 kapitalformer er økonomisk kapital, social kapital, kulturel kapital og symbolsk kapital. Ens andel af kapital siger noget om, hvor man befinder sig i samfundet. Økonomisk kapital er adgang til penge og materielle goder. Hvis man skal undersøge økonomisk kapital i et land, kan man f.eks. kigge på landets BNP. Danmarks BNP per indbygger i 2007 er 176.319,65 danske kroner. Til sammenligning er Egyptens BNP per indbygger på 9.298,06 danske kroner. Økonomisk kapital er den mest håndgribelige kapitalform, da man kan sætte præcise tal på. Andelen af arbejdsløse kan også sige noget om økonomisk kapital. I Danmark udgør arbejdsløse 6% af arbejdsstyrken. Social kapital er den værdi, de sociale netværk tillægges. Har du et bredt socialt netværk og kontakter, har du meget social kapital. Bourdieu mente, at man investerede i andre mennesker. Kendskabet til dem giver mere social kapital. Som det fremgår i samfundsfagsbogen, har vi på det danske marked en lille magtdistance. Det danske arbejdsmarked en lille magtdistance. Det betyder, at chefer og ansatte ser hinanden som ligestillede. Dette forhold kræver, at den enkelte er i stand til at tage selvstændige beslutninger. Kulturel kapital er kendskab til normer og samfundsstruktur. Din uddannelse kan også have en betydning for, hvordan du begår dig i samfundet, og derved din mængde kapital. Kulturel kapital er generelt mere flydende end de andre kapitalformer. Men hvis man vil kigge mere håndgribeligt på det, kan man se på elevers eksamensbeviser. Karaktergennemsnittet kan ses som et udtryk for deres mængde kulturelle kapital. Nytilflyttere i Danmark har generelt lav kulturel kapital, fordi de ikke kender samfundets koder. Danmarks karaktergennemsnit for folkeskoleelever var i 2012 6,7. Andelen af folk, der tager en uddannelse, kan også sige noget om et lands kulturelle kapital. 99,3% får en uddannelse i Danmark, mens 69,7% får en uddannelse i Egypten. Symbolsk kapital er den værdi, din status tillægges i samfundet. Man kan opnå høj symbolsk kapital via de sociale medier. I Danmark har vi f.eks. 2.811.280 danskere har en bruger på Facebook. 90% har adgang til internettet i Danmark, mens 35,62% har adgang til internettet i Egypten.